Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Vi har fået en opfordring til en video fra en af vores følgere, og den går på, hvordan styrer man sit sømmerum, når man syr på en overlocker. Hvor meget sømmerum skal man lægge til, hvor meget skal der klippes fra, og hvordan placerer man stoffet på overlockeren, hvis man har en centimeter sømmerum for eksempel. Det er noget med nogle øvelser, og man skal lave nogle test for at finde ud af, hvordan ens nåle er på overlockeren i forhold til stoffet. Men en god måde at lave en øvelse på, for ligesom at ramme sit sømmerum, det er ved at tage nogle stofprøver, og så tegne, for eksempel hvis det er en centimeter sømmerum, vi klipper med, det er jo det oftest, vi lægger til, så tegner jeg lige en centimeter op her på mit stof, så jeg på den måde vil kunne se, hvor jeg skal ramme med min venstre nål på min overlocker. Sådan her. Så nu har jeg en tydelig markering af, hvad en centimeter sømmerum er. Her sidder jeg ved en Husqvarna Viking Amber Air S400. Og de fleste overlockere har den samme indretning her med de to nåle, venstre og højre nål. En trykfod, hvor der ofte er nogle markeringer herude i spidsen. Herude i spidsen er der nogle markeringer, og de markeringer, de følger nålene her. Så det er faktisk dem, vi skal styre efter. Så venstre nål og højre nål. Så har vi jo kniven her, som skærer af. Og kniven kan man justere på skærebredden. Men det har ikke noget at gøre med, hvor du skal styre hen. Det har noget at gøre med, hvor bred sømmen bliver, når den kommer ud af maskinen. Så hvis jeg skal lave en test med mit stof her, så har jeg altså min centimeter sømmerum her, og det er jo her, den venstre nål skal komme ned. Så jeg placerer den ud fra stregen her, som indikerer min venstre nål. Og så vil jeg simpelthen være sikker på, at jeg har udnyttelse af den centimeter sømmerum, jeg har lagt til. Så det, jeg styrer efter, det er venstre nål markering her på trykfoden, og jeg har mit sømmerum angivet her. Jeg vide, at min nu har jeg en søm, der er væsentligt smallere nu, og jeg har jo så skåret det her af, men det svarer til den centimeter, jeg har lagt til. Og jeg vil få en pasform, der passer til mønstret, fordi jeg ikke har skåret mere eller mindre af. Så øvelsen er at få tegnet op og ligesom få ind i hovedet, hvor meget er det, jeg skærer af, for at jeg har en centimeter. Det er ikke fordi, I skal tegne alle jeres sømmerum op. Det kan man gøre der, hvor det er meget vigtigt, at sømmerummet bliver overholdt. Men man får en fornemmelse af, hvor meget er det, jeg skærer hver gang for at opretholde den centimeter. Og skal du så sy noget, hvor du fjerner den ene nål, hvor du for eksempel kun har den højre nål i, hvis det er en rullesøm for eksempel, jamen så er det klart, så er styret den markering her på trykfoden til højre, man kører efter. På nogle overlockere kan man få et sømmestyr. Her på Amber Air ser den sådan her ud, og det er simpelthen en lineal, vi kan sætte ind. Vi skal lige løsne en skrue her forrest, hvor vi monterer linealen ind her, skubber den helt ind i bunden og spænder skruen. Sådan monterer. Så har jeg muligheden for at justere mit sømstyr her til der, hvor jeg skal skære, så den kan simpelthen reguleres her frem og tilbage. Og så kan jeg så måle ud, hvis jeg for eksempel igen vil have et styr på en centimeter, så placerer jeg en centimeter lige ud for min venstre markering, og så skubber jeg sømmestyret ind, så det rammer, og så spænder skruen.
Og så har jeg igen en mulighed for at lægge stoffet op i mit sømstyr. Og så er jeg igen sikker på, at jeg vil overholde mit sømmerum i centimeter. Så nogle rigtig gode muligheder for at få det rigtige sømmerum til det, vi lægger til, når vi klipper og syr. Så i gang med øvelserne, for det er faktisk ret vigtigt for pasformen i det, du syr, at du overholder det sømmerum, du har lagt til. Tegn op, test, få det ind under huden med, hvordan du skærer på dine overlokker, så du kan overholde dit sømmerum. Der er så mange muligheder. Rigtig god fornøjelse.